Hej alle sammen, og velkommen tilbage til mit andet afsnit herinde på Freaky Wills Normal Prison samme vagt. Som I kan se, så er jeg stadig B-vagt, men i normal inventory leveling. Jeg har 3,4 millioner, og der har vi... Hej Rune. Ja, der er Rune. Jeg har 3,4 millioner, og det betyder så, at jeg kan faktisk ranke op, hvis jeg vil. Og det vil jeg meget gerne. Så lige oppe, så sælger jeg lige det her. Det er pickaxe. Det skal vi gemme. Den skal vi gemme. Fordi jeg har faktisk en celle hernede. I 2 timer. Så den kan vi lige færdig af. Bum. Sådan. Der, rum. Bum. Bum, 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 bum. Så jeg tænker bare, at nu løber vi, hvad vi kan, hele vejen op her. Så skriver vi... slash vagt. Bum. Som vi kan se, så ringer vi optag. Slash vagt. Da-da. Sådan. Vi er simpelthen blevet A-vagt. Det tog sin tid, men vi blev det sgu. A-vagt, mine damer og herrer. A-vagt. Bum bum. Nogle har gjort lang tid på det. Vi kan lige være meget flinke. Først skriver vi vagtchatten. Mange tak. Mange tak, mange tak, mange tak. Og vi har selvfølgelig købt vores vagtgear og så videre og så videre. Men det skal vi ikke. Vi skal nemlig af til vagter. Den her vej. Okay. Her skal vi så ikke hen. Det var mig, der kiggede forkert. Det er det fængslet. Men lad os lige bare starte med her. Okay, det er simpelthen hovedstuen det her. Jamen skal vi så ikke bare løbe mod sporen? Til jer som ikke ikke kender af og ikke har set så meget prison. Jeg der ikke følger med endnu fra Brian fra Danmark og Freak.dk og så videre. Jamen de kender jo nok ikke det her sted. Men det her det er A-blokken, og jeg vil godt vise. Jeg følger lige med her. Tak. Hej. Rip. Please. Giv mig mit svær tilbage. Nå, nu har vi også prøvet at droppe sit svær, for nu af, så løber vi aldrig noget. Aldrig noget igen. Det var sidste gang, jeg droppede mit svær. Men til jer, som ikke kender det her, så løber vi lige over her. Bum. Så har vi også nogle flere poletter. Bum. Vi har mange poletter, hold da fest. Det bliver ikke sådan, så jeg vil spille dem heroppe i af, fordi at hvis jeg løber herover i Danske Spil, det er sådan, så i Danske Spil, som starter PvP. Det vil sige, hvis jeg bare står her og begynder at bruge poletter og så videre, så bliver jeg bare slagtet. Altså, for sygt. Og det går jo ikke.
Og nu har jeg jo så mange poletter, så at, hvad fanden skal jeg gøre med mig selv nu? I hvert fald så løber vi tilbage. Kan jeg lige vise lidt rundt? Udover det skal ikke være for fancy. Det her, som vi kan se her, det her det er stående bygninger. Som er, det er fine celler. Det er celler. Forskellen på de her celler og B-celler, det er, at vi... Det er tre etager, men de er ikke så store. Og Magnum-cellerne er også tre etager, men dobbelt så store. Okay? Godt. Til jer, som finder med i YouTube, og kender nogle af de her ting, vi kan ikke gå den vej, så går vi udenom. Det her er det toilettet. Hvis I skal på toilettet på den tidspunkt. Herinde, der bor... det gør Saki. Og Kovitas er... ikke på i øjeblikket, hvorfor han der i luften, det ser så dumt ud. Herover der bor Værsinger og den mandlige hjælp. Nej, hvad fedt. Mandlige hjælp. Og herover det her det helt sker. Bag trammer. Det foregår helt derovre. I hjørnet. Med Brian og Molle og Gudenfader og så videre, spørger Kasper. Undskyld, det, jeg har lige lag. Og hernede, der bor Festaben, og så og mener jeg altså dernede, bor Festaben og ja. Ja, så det, der er en del YouTuber herinde i forvejen, og jeg forsøger selvfølgelig at sprede deres budskab, fordi de skal da helt klart have det kredit, at det de laver, det er også godt. Og jeg er jo kun ikke engang nær så dygtig, som de er. I hvert fald, vi har en forfærdelig masse poletter, vi kan spille for, på den, jeg kan nok skal nå at optage. På et andet tidspunkt. Men i hvert fald, så smutter vi lige herind. For det er sådan så, at vi faktisk igen, nu kan vi være af, men vi må ikke være af. Så det går ikke ved her. Du var rundt i min telefon. Så jeg bliver nødt til at smutte hernede. Men nu har vi masser af kylling, hvis vi mangler kylling. Vi kan faktisk beholde det her. Vi har 9 diamonds. Og det er vi fjerne de 3.900. Super. Og det er sådan set det samme. Vi kan ikke, der er ikke forskel på vores udstyr. Vi kan lige tage vores guldhjelm her. Vores meget pæne guldhjelm, og så reparerer den. Ja. Lad os lige bruge vores levels her. Normalt er der nogen, der har 49 levels, så ikke gider at have tjent penge på det, fordi de ikke har behov for det. Men det gider vi jo ikke, vel? Nej, det tænker nok. Okay, ja, det giver mig altså for sygt OCD. Sådan, nu har vi poletter nok, og vi har, vi har faktisk fuld indtryk. Vi kan ikke gøre noget. Vi skal bruge noget træ. Men vi kan starte med at gå et B, for der er vi her for mange op. Og det fede ved at gå forbi til A, det er at vi behøver at skifte gear. Altså, det er jo samme gear, vi bruger, både i B og A. Så det er jo lækkert. Men jeg synes bare, at vi har byttet om på tingene her. Og så spiller vi det. Og så håber vi på, at vi kan vinde tagkort. Vi kunne bare... 30.000. Nice. Ja. Nogle borger sover man for jern og sådan noget. Det gør jeg ikke. Gud. Altså for mig, når man får poletterne på den her måde her, så er der ikke noget problem i det. 30.000 igen. Lækkert. Jeg skal ikke rigtig bruge penge til så meget. Nu er jeg jo A-vagt, så er jeg ikke råd til at... Og skal spare penge sammen. Det er jeg ikke råd til længere. Nu har vi penge. Men jeg kan lige hurtigt få en forklaring, hvorfor jeg fik så mange penge. Til rentagen, der fik jeg 1,5 millioner. Først 500.000 for rentagen i B, og så 1 million for rentagen i C. Så det er jo egentlig meget fedt.
Det er en nem måde at få penge på. Rensagning og rensagning. Så ja, jeg vil godt have optaget det, men det har også været så meget larm, så... Jeg skulle sidde og slå lyden fra, det er ikke særlig sjovt at se på en stum film. Så en dag, der vil jeg godt optage en rensagningsvideo. Så det bliver min plan. Wow. 9.000. Vi får nok ikke jackpot med de her de bulletter. Nå. Vi gemmer resten af bulletterne. Så må vi jo se om en anden dag, vi kan få en jackpot. Jeg håber, jeg gider ikke... Er ikke så meget, vi kan lave? Jo, altså, vi kunne kigge gennem sender og sådan noget. Men der er lidt for mange vagter på, synes jeg. Ja, ikke for mange. Der er selvfølgelig de vagter, der må være på, ikke? Men ja, se, der er det irriterende, at det lækker så meget, så man kan se ind igennem folks celler. Det er virkelig træls. Nå, okay, jeg har aldrig prøvet at miste et halvt hjerte eller sådan noget. Protection. Fedt. Fed. Jeg beklager meget, at det lækker så meget, som det gør. Det er virkelig ikke meningen, at det skal lække så meget, men en computer kan nok lige følge med. Fantastisk. Det er så dumt, at folk rammer med sådan en stone brick på hovedet. Eller en stone brick. Stone brick. Nå. Men tak fordi I gad at se med. Jeg blev A-vagt. Det var fantastisk. Må vi håbe en dag, at jeg bliver officer eller inspektør. Men tak fordi I gad at se med. Og like og subscribe. Og del med jeres venner. Husk, jeg skal nok lægge links ned til server og alle de andre kanaler. Ha' en fortsat dejlig dag.